Jeg hedder Mads. Jeg er 31 år gammel. Jeg er svagsynet, og det har jeg været, siden jeg blev født. Jeg kan se ca. 5% på det venstre øje og er helt blind på det højre. For mig tror jeg ikke, det har betydet så meget i min barndom. Altså, mine forældre og min søster har altid behandlet mig som alle andre. Jeg skulle det samme som de andre børn. Og det var ikke sådan, at når de andre gik ned og spillede rundbold, så sad jeg og tilbage, fordi at jeg havde svært ved at ramme bolden eller noget i den stil. Så kunne jeg jo være god til at løbe hurtigt, for eksempel. Så på den måde, så tror jeg også, at jeg fandt nogle måder at være med de forudsætninger, jeg nu havde. Vi har i min familie bare kørt meget med, at jamen, de kort, man bliver tildelt, det er dem, man må spille, men så handler det om at spille dem så godt, som man overhovedet kan. Sporten, den bliver meget afgørende. En dag, der kom der et tilbud om, at man kunne prøve noget, der hedder goalball. Og det var virkelig noget, fordi det er en sport, hvor man kunne slå sig lidt, hvor at man kunne få nogle blå mærker, hvor man kunne score mål og komme og fortælle i skolen, at jeg har scoret mål, og jeg har været til turnering, og vi vandt eller vi tabte. Ligesom dem, der spillede fodbold eller håndbold, eller hvad det nu var, folk gik til. Så det betød rigtig, rigtig meget. Og der var ligesom en lyst til at blive ved og blive bedre. Men det endte så med, at jeg blev udtaget til de paralympiske lege i 2008 og kom med der. Og der tror jeg ikke, jeg fik den der fornemmelse eller følelse af, at hårdt arbejde og prioritering osv., det kan betale sig. At det er noget, der virkelig giver mening. Fordi det var en kæmpe, kæmpe oplevelse at komme med til. Den identitet, man får med elitesporten, den er for de fleste er den helt afgørende. Og jeg tror for mig især var den jo afgørende, fordi at når man har et handicap, så er man ligesom i minus i en eller anden grad. Der er nogle ting, du ikke kan. Men det var ligesom en positiv måde for mig at skille mig ud på. I september 2016, der var jeg ude for en ulykke, som ændrede mit liv, og som gør, at jeg har en protese i dag, fordi jeg mangler det venstre underben. Den dag, hvor ulykken sker, der har vi i ret lang tid har vi trænet op mod EM. Og vi har trænet ret hårdt, og så tager jeg ind til Vesterport station. Så jeg kommer gående og går langs med perronen, og så bliver jeg sådan lidt let i hovedet. Og så da jeg når næsten hen til enden af perronen, der kan jeg mærke, at nu bliver jeg meget sådan let i hovedet lige pludselig. Og så det sidste, jeg kan huske, det er, at jeg ligesom sætter mig ned på hook, så kan jeg ikke huske mere derfra, indtil jeg så vågner nede ved sporet. Og så vågner jeg op ved, at jeg har altså, ekstremt ondt i foden. Jeg er ikke i tvivl om, at der er noget, der er helt galt. Så ret hurtigt kommer der en DSB-mand og siger, at de har ringet efter en ambulance. Jeg tror, jeg altså sådan der, hvor det slår mig, hvor alvorligt det er, eller hvor tæt på det i hvert fald har været. Der, hvor han kalder ham i walkie-talkien og siger, ja, jeg har ham hernede, han er i live. Jeg har aldrig haft den tanke, at jeg må være mere uheldig. Jeg har jo, i det ulykken skete, har jeg været mere uheldig end de fleste. Men jeg har jo også været heldigere end dem, som ikke har klaret den. Mange gange blevet spurgt, har du ikke lyst til at give op? Og ja, det er noget lort nogle gange. Og jeg har været ked af det rigtig mange gange, rigtig mange dage. Men det er stadig, hvad det er. Det går ikke væk, fordi man bliver ked af det, og det går slet ikke væk, fordi man giver op. Så hvorfor ikke bare slås videre? Hvorfor ikke bare prøve at få det til at fungere? Det tænker jeg er det eneste rigtige, man kan gøre. Det her med viljestyrke, det kan godt være, at man er født med noget, men det er altså også noget, man kan træne. Så jeg har haft et rigtig stærkt fællesskab og nogle mennesker, der har vildt mig og har støttet op omkring mig. Både familie og venner, det kollegie, jeg boede på, min kæreste, som har betydet uendelig meget. Og så har jeg haft noget, som jeg virkelig brændende havde lyst til. Og hvis man har de tre ting, så tror jeg, at man kan nå rigtig, rigtig meget. Det, man hører, er man selv. P3.